Hej alle sammen. Velkommen tilbage til Jorden Rundt. I dag er vores sidste store Danmarks projekt, og det bliver vildt. Vi skal bygge et vikingskib. Ja, du hørte rigtigt. Et vikingskib. Lad os bare komme i gang. Vikingerne var Danmarks mest berømte krigere, og deres skibe, de var legendariske. 30 meter. Forestil dig 3 busser på rad. Så langt var de største vikingskibe, og de blev bygget helt uden moderne værktøj. Det første vi bruger, det er noget hvidt papir. En skærkniv. En saks. En pensel. Og en mælketon. Det skal vi lige tømme af. Hiv godt til. Sådan der. Der skal vi bruge. Klipper vi den her side af. Kun 1 meter dybt. Det er derfor vi kan kunne sejle op i floder og overraske folk. Deres skibe, de var så smart designet. Tager vi hvidt papir igen. Vores mælketon. Og lige klipper bunden herude. Sådan der. Så skal den bare males brun. Eller en anden farve. Jeg går lidt brun. Så får den lige lov at tør. Og mens den tør, tager vi lige en saks. En blomsterpind og en slikpose. Vi skal nemlig have lavet sejlet. Vi tager os lige en lineal til at måle med. ...90 kvadratmeter. Det er større end de fleste stuer, og de var lavet af uld. Forestil dig at væve noget så stort. Det er lige så hvor stor blomsterpinden den skal være. Nu måler vi op på toppen af slikposen. Og den er 12 cm. Der er et lille mærke her. Med cirka 6 cm. Så tager vi lige en blyant. Tænker vi laver mærket lidt mere tydeligt. Alt sammen gør vi i bunden. Så tager vi vores blomsterpind. Og lige tage den i bunden. Og i toppen.
Jeg tror vi gør det lidt højere op. Og sådan der. Så har vi sejlet. Super nemt. Så tager vi lige noget pap. Der er en saks. Flere blomsterpinde. Og en blyant. Og en lineal. Det er godt nok mange ting, vi skal bruge. Og så begynder vi at tegne årene til vores vikingskib. Sådan der. Så klipper vi den ud. Sådan der. Vi skal have lidt flere af dem, tænker jeg. Sådan der. Så klipper vi dem ud. Yes. Tag vores blomsterpinde. Så laver vi den første år. Og det kan være lidt svært at se her, men blomsterpinden skal være 7 cm. Klipper vi det her stykke af. Det kan være lidt svært. Så derfor knækker vi det af. Så banker vi lige det her ned, så der ikke lige sidder nogle splinter. Sådan der. Og jeg tænker at vi skal have nogle flere af dem. Ingen GPS, ingen kort, ingen kompas. Vikingerne, de var mest i at finde vej. Vi bare kigge på himlen. Sådan. Så er vores blomsterpinde færdig. Og så begynder vi bare at sætte det sammen. Pas på jeres fingre. Det var alle ordene. Så tager vi lige 2 træpinde. Vi skal nemlig have sæde til vores skib. En bidetang kan vi også bruge. En blyant. Og igen vores lineal. Og så måler vi 7,5 cm. Så tager vi vores bidetang og lige klipper det af. Eller prøver.
prøver. Tænker, vi kan knække det her. Sådan. De splinter kan vi ikke lide. Sådan. Tænker, vi skal have lidt flere. 5 stykker. Hokus pokus. Lægger dem til side. Tager noget mere pap. En saks. Linealen igen. Og blyanten igen. Og så måler vi 7 cm. Det her det er galionsfiguren på skibet. De nordiske skibe bliver ofte udsmykket med en dragehoved i stævnen. Dragene skal indgyde fjender og onde magter frygt og give skibet en heldig færd over havet. Det var lige ekstra info. Sådan der. Så klipper vi den ud. Og så lægger vi pappet dobbelt. Fordi når vi så klipper den ud, så har vi 2 galionsfigurer. Sådan der. De skal også males brun for os. Så tager vi lige noget mere pap. Og måler 7 cm igen. Det her det er så bagsiden af skibet, som også kaldes for agter. Så klipper vi det ud. Sådan der. Og så bruger vi lige at tage mål efter, fordi vi skal også bruge 2 af dem her. Som vi så også klipper ud. Og de skal sørme også være brune. Jeg synes galionsfiguren bliver en lille smule kort, så vi laver lige en forlængelse til den.
og den er 7 cm. Og 7,5 på den lange led. Så klipper vi den ud. Og vi laver 2. Fordi vi har 2 galionsfigurer. Klipper det ud. Jeg trykker lidt fladt. Så har vi et stykke hvidt papir. Den passer. Og vores lineal. En saks. Og så måler vi 5 cm. Nå, måske mindre. Jeg tænker 3,5 er bedre. Det vil lave nu det skjoldene, der skal sidde på siden af skibet. Jeg har nogle flere. 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Sådan der. Så klipper vi dem ud. Yes. Og så tænker jeg lige, at vi dekorerer med et mønster. Sådan der. Vi laver lige noget ekstra. Sådan der. Så skal det bare farves. Hvilken farve skal din være? Jeg vil gerne have rød og orange. Og lyseblå. Mørkeblå. Mørkegrøn. Og lysegrøn. Sådan der. Så tager vi lige nogle engle eller soldater. Sætter dem ind i midten. Gør på dem alle sammen. Tager et stykke hvidt papir. Og skalionsfigur. Og også firkant, der er normalt brun. Og så lige med det samme. Og det gør vi selvfølgelig på dem begge to. Sådan. Rigtig fint.
Tager vi lige vores mælketung. Og lige måler. To centimeter. Og så limer vi galionsfiguren fast. Lige her. Godt med lim. Det samme gør vi den anden side. Sådan der. Nu skal de sætte sammen. Så vi limer på den ene af dem. Og trykker dem godt sammen. Sådan der. Det samme gør vi i bagsiden. Eller det, der hedder akter. Og der tænker jeg også, at vi må... Nej. Lad os sige 3 cm til den her sted for. Nogle gange så laver man om hen ad vejen. Det er også okay. Så vil vi limme dem sammen. Der er jo lige vores lineal. Den lige måler 18 cm. Wow, 60 krigere, plus mad, våben og alt hvad de skulle bruge. De her skib her, de var godt nok utrolige. Jeg tænker, at sædet her, det skal være i midten. Så det er 9 cm. Som I kan se, så er der jo et lille hul i. Det er til sejlet. Trykker vi lige godt sammen her. Og det gør vi med alle siderne. Sådan der. Jeg tænker, at vi begynder at sætte skjoldene på nu.
Sådan der. Det var ellers skjolden nok. Laver lige et hul til vores åre. Og så begynder vi bare at sætte dem i. Sådan der. Og så sætter sådan her ud med sejl i. Kunne det være pænere? Det kunne det nok. Var det sjovt at lave? Ja, det var det. Og er det ikke det vigtigste? Så det var vores vikingskib. Vi lærte, at langskibe var 30 meter lange. De kunne sejle kun 1 meter dybt vand. De havde kæmpe uldsejl, og de kunne bære 60 krigere. Så det var vores tur i Danmark. Vi fik godt nok glemt mange fede ting. I næste uge, der afslører jeg, hvad for et land, der er det næste. Hej hej.